det her med kerneopgaven og kerneopgaverne, hvad betyder det for medarbejderne? Jamen det betyder, at det faktisk er rigtig vigtigt, at man leverer noget, som giver en merværdi for patienten. Det er faktisk kernen i kerneopgaven. Jamen det betyder jo for medarbejderne, alt afhængig af hvilken faggruppe man er, at man spiller ind med de fagligheder, man nu kommer med, bidrager ind, laver den del, man som faggruppe er god til, og så træder man ud igen og lader andre komme til. Nogle gange gør man det i fælles med mange kollegaer. Det er jo netop det, der kendetegner psykiatrien, at vi er et tværfagligt speciale med rigtig mange forskellige bidrag ind i kerneopgaven.